Prøv en lille smule længere op. Meget, meget lidt. Så hvis du ligesom lukker øjnene nu, ja, og prøver at trække vejret sådan dybt ind. Hvad betyder ordet hjem for dig? Hjem er noget, som er trygt. Kaboul, les attaques des Moudjahidines repris. Har du nogensinde fortalt din livshistorie før? Nej. Vi skal ud. Det er nu. Tunami Tony Injaboshi. Lidt dårligt samvittighed, at min bror han bliver tilbage. Vi flygtede med menneskesmuglerne. Det værste mennesker i mit liv. Har du fortalt Kasper nogle af de her historier overhovedet? Nej. Det tager tid at stole på folk. Det går rundt. Og tænk tilbage. Så det er min fortid, og det jeg kan ikke flygte fra det, og jeg har heller ikke lyst. Jeg kan mærke, at der skal ske noget. Her starter jo min historie.